siger ordet noget, hvad siger I så? Stop, det sgu da ikke. Det er ikke skid på. Nej. Noget. Noget hvad? Er du mere? Nej. Hvad siger du, hvis jeg siger noget? Okay. Okay, så hvis jeg siger ordet noget, så? Så siger jeg, at jeg lever i Guds nåde, og er Guds nåde, og ved Guds nåde. Go, hey, lil' mama, I could transform ya. No, I can't dance, but I could dance on ya. Twist on the beat, Chris, move your feet. And baby, I could transform you, him to a me. I could change your life, make it so new. Make you never wanna go back to the old you. Hej. Hvad siger du, hvis jeg siger noget? Ikke noget. Ikke noget? Ja. Ja. Hvis jeg siger noget, hvad siger du så? Noget? Så siger jeg, at det snart er weekend. Okay, så hvis jeg siger ordet noget, hvad tænker I så på? Kirken. Noget? Nå ja. Ja. Ikke? Og så, om man kan, er der noget, man kan få? Ikke? Og jeg ved ikke. Nej. Det er jo sådan umiddelbart. Det andet, det fryser jo fast. Den her kulde jo. Ja. Var der ellers noget? Okay, så hvis bare sig det første, du kommer til at tænke på, når jeg siger noget. Noget, der er gratis. Ja. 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 Okay, du skal bare sige det første ord, du kommer til at tænke på, når jeg siger ordet noget. Noget? Godt. Okay, så prøv at forklare, hvad ordet noget betyder. Noget betyder, at når... Kan jeg blive lidt forberedt på det her spørgsmål? Det betyder, at Gud viser noget over for en. Så lige meget hvordan man lever sit liv, så elsker Gud en og viser sin noget over for en. Det er i hvert fald min opfattelse af noget. Selvfølgelig. Så skal man leve sit liv ordentligt. Work it, make it, do it, makes us harder, better, faster, stronger. That don't kill me, can only make me stronger. I need you to hurry up now, cause I can't wait much longer. I know I got to be right now, cause I can't get much stronger. Man, I've been waiting on. Jamen, goddag, Bamseline. Jeg skal købes. Ja, jamen, du kommer også lige til tiden, Bamseline. Det er rigtig godt. Ja. Hvad siger du, hvis jeg siger noget? Noget? Så siger jeg barmhjertighed. Er det okay? Ja. Nå, det er godt. Ja. Skal vi få stysset trollerne? Ja. Kom her. Hvad med en kop kaffe? Ja, hvad er det noget? Skal der noget i? Nej. Skal jeg hente den til dig? Nej, det er skide godt, du er her. Der var lidt kakao i stedet for, ikke? Det er okay. Det er godt. Nå. Hvad skal du have lavet i dag? Finder mig!